Jeg får simpelthen så mange forretningsplaner tilsendt, og folk ønsker, at jeg skal kigge på deres forretning for at hjælpe dem med at finde investorer, eller få mig med i bestyrelsen, eller med i advisory board, eller sådan noget. Og der er bare noget, der slår mig igen og igen, det er, prøv her, det hjælper jo ikke at sende folk 15 slides, 15, 20, 25, 30 slides, og en businessplan, og value proposition og alt muligt andet. Forklar nu for helvede, hvad din idé er på 1 eller 2 minutter. Fortæl, hvad værdien er, hvor kommer pengene fra, hvem er kunderne. Det kan da ikke være så svært. Og når du ringer op, så lad være med at tage en time af folks tid eller 45 minutter. Gør det dog kort. Gør det som en teaser. Hvis folk er interesserede, så skal de nok bruge mere tid på jer. Men det der med at ringe og bede om en time på telefonen af folk, det er simpelthen for meget at bede om. Gør det nu for fanden det stykke arbejde og forbered dig. Frist folk, lad være med at give dem hele paletten på en gang. Pir vores nysgerrighed. Men vær for helvede specifik og professionel. Det var bare lige det, jeg havde lyst til at sige.